hvor ikke de begynder at trække ind foran os. Ej, hun dog. Indføring fri! Ja, så tager vi bare en stille og rulle tur, Peter, og vi flyver den hjem. Du flyver hjem? Ja. Lige stille i begrænsning. Ja tak. Det skubber sig godt nok. Det var meget endda. Ja. Thank you.
Altså.